Nu skal vi møde Lars. Han er 51 år og iværksætter. Han er manden bag Jazzboat, som ligger til i Aarhus Havn. Når båden ligger stille, har Lars brug for at lave noget andet. Det er nemlig maleriet. Om det er på lærredet eller på vandet, han skaber noget, så har det bare stor betydning for Lars at lave noget. Det er vel ikke altid jer, der arbejder sammen med alt det? Eller? Med video har vi gjort Okay. hele vejen igennem. Mm. Okay. Ja, jamen det der med at male, altså, jamen altså, jeg tror, det er et eller andet med, at det ikke behøver at tænke. Hvad skal I nu? Ingenting, eller hvad? Lars Hede, maler, far, iværksætter, ægtefælle. Han har lige så mange titler som bolde i luften. Lars sidder sjældent stille. Hvis han ikke er i gang med at male, arbejder han på den næste nye idé, som Aarhus Jazzboat. Altså ligesom at lave de der ture med juledamperne, ikke? Det er også at skabe et eller andet, synes jeg. Så er det her også, det er bare med en pensel, ikke? For juledammer, der skal man jo altså. Skal huske teskeer, og er der sukker nok, og har du husket at låse, og altså, det er jo helt vildt, ikke? Men så med at male, der skal jeg bare huske at holde ved penslen, ikke? Og så bare male, indtil det er færdigt. Uch, prøv at se, den fylder godt, ikke? Og så? Så ser man så, ikke? Du kan se. Jeg kan godt lide sådan lidt en lysere blå. Altså, jeg slapper fuldstændig af, når jeg maler. Og det der med, at jeg ikke ved, hvad det bliver til. Altså, det er nok et eller andet med at skabe. Altså, det er den der skabelsesproces, ikke? Hvor man ikke skal tænke over det. Så det er sådan set bare altså, ligesom at lege, ikke? Og tage nogle farver, og så afsted med det, ikke? Sådan dybest set, så har jeg aldrig fulgt en manual rigtigt. De gange, jeg har det, er ikke rigtig kommet noget ud af det. Altså. Men, så det er sådan det med at lege. Det ligger dybt i mig stadigvæk. Det gør det. Det kan jeg kun anbefale. Den nyeste iværksætteridé, der er sat i vandet, er Jazzboat. 1-2 gange om ugen sejler båden rundt i Aarhus, mens Lars serverer gæsterne med lyden af jazz i baggrunden. Jeg voksede op i Holstebro. Og så gik jeg rundt og plukkede brombær alle mulige steder. Og så lavede jeg sådan 15-20 glas med brombærmarmelade. Og så solgte jeg det til naboerne. Altså jeg tror ikke, der er forskel på det her brombær og så det her. Fordi det der med at få en idé, og så at man kan se på folk, at de faktisk synes, det er en god idé og gerne vil være med. To classic. Ja. Kommer lige ned med til. Her man order. Hvis folk er tilfreds og får lige lidt ekstra, så tror jeg også, de, ja, det kan folk godt mærke, tror jeg. Så siger de det videre, ikke? At det har bare været godt. Så skal I være med, at det har kostet 10 kroner mere. Og nogle gange kan man ikke lade være med at hælde en dobbelt op i en drink, fordi man synes selv, det smager pisse godt. Men det er jo ikke god business. Jamen, nogle gange så siger du, når den er ved at være færdig, at den er for utydelig eller et eller andet i baggrunden. Den er jo ikke ved at være færdig. Nej, den er ikke færdig. Det kan jeg godt se. Ja, den er ikke færdig endnu. Det kan være til at sige det, til at forestille noget. Det kommer nok aldrig til. Bianca er gymnasielærer og gift med den 51-årige iværksætter. Til daglig bor hun med Lars, der ofte higer efter at skabe noget nyt. Det giver ham i hvert fald et afløb for hans restløshed, når han er restløs. Må man sige. Når han sidder inde og tripper og ikke rigtig... Måske når firmaet kører, og det hele kører, og han ikke lige har gang i nye idéer, så trænger han til at male. Ja, nogle gange så synes jeg, at det kan godt blive lidt for meget juledamper og lidt for meget jazzboat og lidt for meget. Han kører bare ud af en tangent, men jeg kan også se, hvor glad det gør ham. Og desværre har hun ret nogle gange. Hvis min figur er lidt for utydelig, det kan de godt være. Og det er irriterende at høre, men det er fuldstændig rigtigt. Altså, Lars, han ville til at lave blues-sejlæser her den anden dag. Ja. Hvor jeg sagde, at det kunne godt være, at jazz-sejlæserne lige skulle... Ja. Sejles i gang, inden han begyndte med et nyt koncept. Ja, og det var også irriterende at høre, men det er jo fuldstændig rigtigt. Hej! Velkommen til Jazzboat. Altså, jeg trives med at have mange bolde i luften. Det gør jeg helt sikkert. Men jeg har lært lidt at ikke have for mange bolde i luften. Fordi så kan man faktisk ikke helt fuldføre det, man har gang i. Jeg synes ikke, jeg er stresset. Jeg synes bare, jeg er glad for det, jeg laver.
og er travlt. Det kan jeg godt lide. Det giver en eller anden tilfredsstillelse. At se, at de folk, de slapper af. De har travlt til daglig, ikke? Så det der med, at de bare falder til ro og nyder livet. Jeg stresser jeg lidt rundt imens. Men altså, det er skide sjovt. Hun tror, hun er mere struktureret, end hun er. Så er hun mere struktureret, end jeg er. Trods alt. Ja, det er du. Altså, hun er mere sådan planlæggende og rationel i det. Helt klart.